Vi er individerne, og vores mål er at opfylde borgernes drømme. Jeg har taget uddannelse på 7 år, og jeg arbejder hver dag fra 8 til 19. Den høje skat trækker min løn ned til en, der har taget uddannelse på 2 år. Det synes jeg ikke er rimeligt. Jeg synes, at mit barn skal lære noget om sundhed helt fra starten af. Hvis børn fra 3. klasse af fik en times sundhedsfag om ugen, ville det ændre mit eget syn og mit barns syn på sundhed, kost og motion. Cirka 600 millioner skattepenge bliver brugt på monarkiet hvert år. Alle de penge kunne vi have brugt på meget andet nødvendigt. Jeg var den mest fredelige person på jorden. Fordi han træk et ja, skulle han her i værnepligten uden at have nogen interesse. Er det fair? Hvis jeg skal have klippekort på 3 zoner, bliver det allerede 115 kroner for 10 klip. Jeg synes helt klart, at det skal være billigere at køre med offentlig transport. Mit barn kommer tit hjem og er træt og har ondt i hovedet. På deres skole er der blevet købt 8 ægte fatboys. I stedet kunne de have brugt pengene på noget meget mere fornuftigt, såsom skolens indeklima. Men med statens indblanding gør det hele meget sværere. Jeg synes, at staten skal blande sig helt udenom private virksomheder. Jeg har lige købt den her trøje. Den har kostet 200 kroner. Jeg har betalt 25% i moms. Hvis ikke der var moms, havde den kun kostet 150. Jeg synes allerede, at vi betaler nok i skat. Hvorfor så også betale moms? Dit behov, din frihed, dine rettigheder. Så sæt dit kryds ved IDV, hvis du er med i kampen om at gøre drømme til virkelighed.